I dag der vil jeg lave, hvordan der man kan lave en falsk næsepiercing. Jeg vil sådan set bare lige gå i gang, og grunden til at ligne sådan, det godt, at mit hår er ikke rigtig nu. Jeg har ikke fået fjernet det sidste makeup fra i går, og jeg har bare lige hurtigt taget sådan en her på. Den, som nok altså kalder sådan en jumpsuit. Ja. Hvor fanden er jeg nu? Jeg skulle lige tage lyst. Ja. Jeg starter med at tage en elastik i håret lige for at holde mit hår tilbage. Og det behøver ikke at være pænt overhovedet. Det er bare lige sådan, så jeg ikke får hår ned i hovedet, imens jeg gør det, fordi at det er ikke særlig rart. Så jeg laver en hurtig, meget hurtig knold. Nå, så jeg har ikke fået fjernet min makeup fra i går, så jeg har stadig sådan lidt makeup på. Jeg vil gerne have, at min næsepiercing skal sidde der. Så det jeg gør, det er, at jeg tager min makeup fjerner her fra Nivea. Og så tager jeg altså en vatpind her. Så tager jeg noget makeup fjerner, bare en lille smule. Så en lille smule her. Så tager jeg bare lige en lille smule makeup fjerner her. Vent lige på det. Sådan. Og så fjerner jeg sådan det foundation og sådan der her. Eller det område der. Så jeg lige kamera, eller ikke kamera, men spejl herhen. Og ja. Gå til at kigge derhen, fordi der har spejl. Jeg bare lige make-up'en på den her side lige sådan. Så sådan der. Og kører lige med fingrene bagefter. Sådan der. Efter jeg har gjort det, så tager jeg... jeg så noget sådan der. Efter jeg har gjort det, så tager jeg en... altså som lim, der bruger jeg en nejlak her. En gennemsigtig nejlak, så den sådan lige ryster. Lige ryster. Og så tager jeg en lille smule nejlak på, der hvor jeg gerne vil have, at piercingen skal sidde. Og bare roligt, jeg har ikke sådan hånden inde, jeg gør bare lige sådan her. Jeg skal simpelthen lige gøre sådan her. Det må jeg lige undskylde. Nu får jeg tår i øjnene. Sådan der. Så skynder jeg mig, fordi at det skal helst ikke noget tørre. Så tager jeg en pincet her, og så der sten, som jeg gerne vil have på. Og så sætter jeg den på næsen, der hvor jeg gerne vil have, den skal sidde. Faktisk gerne, han skal sidde der. Sådan cirka. Og så skal jeg lidt længere herned. Sådan der. Så presser jeg lige sådan lidt ned med pincetten her. Og ligesom det lige sker for mig, så skal jeg lige passe på, at perlen ikke, eller stenen ikke lige rører med op. Så lader den bare sådan tørre lidt. Som sagt, så hiver jeg lige her. Presser sådan lidt ned på. Så venter jeg igen lidt. Sådan lyst på den her side og mørkt på den her side. Det er fordi, jeg har vinduet lige der.
så her bare, ja, chili loops derhen. Ej, og så er det næsten tørt. Så jeg venter til den er helt tør. Og så er den sådan cirka tør. Så for at få det til at se mere naturligt ud, så tager jeg min Christian Dior foundation her. Og tager sådan en børste her. Det er rigtig sådan en malerpensel, men jeg bruger den som concealerbørste, fordi den er rigtig, rigtig, rigtig god til den. Og så tager jeg noget, skal være sikker på, at det er helt tørt, fordi at jeg skal sådan se, hvor det er, der ligesom er det der nejlagt der, så det er ikke særlig pænt. Og så begynder det sådan skal af, og så bliver det hvidt og sådan, ja. Så derfor så tager jeg min Christian Dior foundation her, som sagt. Og så tager jeg en lille smule og putter det på her. Her rundt ved næsen. Nå ja, og fordi at jeg ikke sådan skal have makeup på i dag, det regner jeg i hvert fald ikke med, så gør jeg det her nu. Ellers så vil jeg jo lige sådan tage mit gamle makeup af, og når jeg så fordeler jeg det bare på det her. Ellers så vil jeg jo tage mit gamle makeup af først. Altså, når jeg har sat den på, så tager vi mit gamle makeup af, og så tager foundation på, og det, som jeg så skulle gøre, altså det her på til sidst. Men ja, det ville jo være smartere, hvis det var, at man så skulle have makeup på her. Men det skal jeg ikke have på i dag. Fordi at i dag, der er det bare... I dag er det tirsdag. Det er juleferie. Og så skal jeg i skole på torsdag. Nå, men det er i hvert fald juleferie. Skal i skole på torsdag. Så, ja. Jeg ved ikke, om jeg tager makeup på i morgen. Kan jeg ligesom tage med hånden bagefter. Lige sådan at køre lidt rundt her. Nu ikke lige sådan. Sådan. Og hvis I vil, hvis det ser sådan lidt for unaturligt ud, når I har gjort det her, så hvis I vil, så kan I også godt tage sådan lidt pudder udenover, fordi at så ser det bare helt naturligt ud. Men jeg synes, at det ser fint ud sådan. Så ja. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og I fik nogle inspirationer til, hvordan I kunne gøre det. Og så ses vi snart igen i min næste video. Hej hej! Og det jeg så gør nu, det er, at jeg tager min Nivea, min Visage. Ej. Nå, okay. Du kan jeg gøre det med et til sammen.